Mine damer og herrer, velkommen til DM i roulade. Finalens kompetenter er Jan Bosen, The Devourer of Cake, and Christian Redman Nielsen. Hvordan vil du vurdere dine chancer for en sejr i aften? Ja, okay, master, ja. Det gør jeg. Det er godt. Favorit. Og Christian, hvordan vil du vurdere dine egne chancer imod... Jeg sluger kagen. Det gør du. Okay. Okay. I må godt gøre jer klar. Første og sidste DM i roulade. Og vi skal danse at tælle ned. På 3. Nej, vent. Det er på go. Det er på go. Det er på go. 1, 2, 1, go. Og det der tæller om en halv marcipanroulade. Den er fucking klar. Og den er ligget ud så mange Og de har dage. lige spist pizza. De fucking svin har lige spist pizza. Og I skal starte dernede fra, hvor Jan har den. Og I skal sluge. Okay, det er godt. Så tæller Dan ned for 3, og det er på go, I må starte. Okay. 3, 2, 1. Let's get ready to rumble! Go! Fuck, det er ikke. Nej, det er klamt. Han hoster, Jan! Kom nu, tyk! Tyk, Jan! Jeg kan blive slappet. Bølle ligger sig i spil. Ja, tak, kom til tilbage i gamet igen. Så Jan, han er foran. Men Bølle spiller. Bølle, han spiller mig. Hold nu kæft! Hvor er det klamt, det her. Og Jan er i problemer. Jan er ved at choke. Jan er i problemer. Bølle han er indenfor. Jan er i store vanskeligheder. Jan er tilbage igen. Hans pupiller er røde. Jan springer med. Nej, hans pupiller er ikke. Han har... Der tykkes op skarpt. Der skal der tykkes, Jan. Kom så. Der skal virkelig tykkes nu. Bølle skal op på gulvet. Bølle har luner med. Slug. Jan må se sig slået af en redneck. Au! Der var en kommode. Det klipper vi fra. Ej, det er klart det der. Hvordan smager sejren? Du er en hel dans. Ej, det er helvedes tip. Sorry.